Mit fængsel var lidt tillukket, hvorfor jeg tog den lejlighed og stak hid og did i huller og gemte blandt grus et gulur, en sølvpind, som giver blæk fra sig og som var fyldt med blæk og et af skildkridt og sølvsaksefoder. Dette var næppe gjort, før døren af der blev åbnet og ind kom dronningens hofmesterinde, hendes kammerkvinde og provianskriverens kvinde, Abel Katarina. Den sidste kendte jeg. Hun og dronningens kammerkvinde havde klæder at bære, som bestod i en lang, silkestoppet natkjortel, overdragen med livfarve skælet og hvid skælets for. Et læret skørt, trygt med sort med kniplingsmønster omkring, et par silkestrømper, et par tøfler, en særk, et forklæde, en natmantel og to kamme. De hilste mig ikke. Abel Katharina tog ordet og sagde, det er deres majestats dronningens befaling, at vi skal klæde eder af eders klæder, og at I skal have disse igen. Jeg svarede, i Guds navn. Så løste de min valg, som jeg havde syet ringe og mange løse diamanter ind i, Abel Katarina følte overalt i mit hoved, om noget var stukket i håret og sagde til de andre, Der er intet, vi har ikke behov for kammene. Abel Katarina begærede armbåndene og ringene, som for anden gang blev frataget mig. Jeg tog dem af og gav hende på nær en lille ring, jeg gik med på det yderste led af min lille finger, som vel kunne være lidt mere end en ristaler værd. Den bad jeg om at måtte beholde. Nej, svarede hofmesterinden. I er så lidt behalten. Abel Katarina sagde. Det er også så højt forbudt at lade æder beholde det mindste. Jeg måtte sværge dronningen på min sjæl og salighed, at jeg skulle gennemsøge flittigt og ikke efterlade eder det ringeste. Men derfor skal I ikke miste det, det skal alt sammen forsejles og æder til bedste forvaring. Det har som Gud dronningen sagt. Vel, vel, i Guds navn, svarede jeg. Hun tog mig af alle mine klæder. I mit underskørt havde jeg gemt dukater under de brede guldklipninger. I min silkekamisolle et lille diamantsmykke i foden af mine strømper, jakobuser og safirer i mine sko. Da hun ville tage særken af mig, bad jeg hende om at beholde den på. Nej, hun svor, hvis sin sjæl ikke er ture. De blottede mig helt, og så gav hofmesterinden Abel Katarina et nik, hvilket hun ikke straks forstod, hvorfor hofmesterinden sagde, hvis jeg vol, hvad øjf befolen ist? Derpå søgte Abel Katarina med sin hånd på et hemmeligt sted og sagde til hofmesterinden, Nej, en god, godt, det er ist Jeg sagde, I handler ukristeligt og utilbørligt med mig. Abel Katarina svarede, vi er kun inder. Vi må gøre, hvad der er befalet os. Vi skal lede efter breve og ikke efter andet. Alt det andet skal I få igen. Det skal forvare os sikkert. Da de mig således bolerede og igen havde klædt mig i de klæder, de havde bragt mig, kom Hoff Vesterindens streng ind og ledte over alt med Abel Katharina og fandt også alt, hvad jeg havde skjult. Gud forblindede dem alligevel, så de ikke fandt mine diamantøreringe og nogle dukater, som jeg havde syet ind i lærredet og mit ene knæ. En diamant på en 200 ristaler redde jeg også. Den, jeg på skibet havde bidt ud af guldet og kastet guldet på stranden. Stenen havde jeg dengang i munden hofmesterinden var meget hård, og de kunne ikke lede godt nok for hende. Hun lå nogle gange af mig, og kunne heller ikke lide, at jeg sad, og spurgte, om jeg ikke kunne stå, om jeg havde skadet noget. Jeg svarede. Jeg skader alt for meget, men ellers kan jeg vel stå, når fornøden gøres. Det var ikke et under, at hofmesterinden kunne eksekvere plyndringsordren så godt. Hun havde længe fulgt hendes salige mand, Obers Schaffhausen, i krigen. Da de nu havde søgt alle steder med flid, tog de alle mine klæder for uden en kappe til hovedet med sig og gik bort.